Mine damer og herrer, tag godt imod Man Band. Du sover stille i min arm. Ligner mest et lille barn. Mens drømme flyver søvnigt rundt, tegner smilet om din mund. Vi rejste os langt i nat, så hvil der blot min skat. Jeg vil gøre dig om lidt. Jeg vil gøre dig om lidt. Med et snehvide kys. Jeg gav dig dog så smukt et hår. Hvad jeg mister, hvis du går. Bliv hos mig til evig tid. Bliv i min liv. Jeg vil gøre dig en gang. Jeg vil gøre dig en gang. Med et snehvide kys. Det var Snehvide Kys, tidligere sunget af Paul Dissing. Og i aften sunget af Man Band. Wow. Nå, Lina, vi lægger ud med dig. Jeg prøver at fatte mig meget i korthed. Det var lige så positivt som sidst. Dejligt. I er så normale. Jeg elsker jer, når vi sådan mødes ude på gangene. Ole er galant. I andre cracker lidt jokes. Det er så hyggeligt. Og så kommer I herind, og så er I alt andet end normale. I ser ikke normale ud. I synger ikke normale sange. I synger dem ikke normalt. Ole, der var et moment, hvor du havde sådan en suppesteg is vibrato. Den er jeg ikke vild med, men resten af det var skide godt. Tusind tak, Lina. Værsgo, Remy. Jamen, det er jo blevet sådan en forstads Il Divo, og det er jo sindssygt, altså, du er virkelig godt tænkt at vælge de her meget sådan troværdige sange, og så er det så sjovt med dig i midten, altså, fordi du, Dennis, altså, du har bare, Dennis, du kørte dit helt eget show, altså, det er helt uanfægtet af sangens stemning, eller noget, så står du sådan her, kører den med skjorten helt dernede, Blackman-stilen, der kører, og hvad hedder det, jeg synes, jeg synes, når vi nu sådan over en bred kammer har oplevet ret mange faktisk usikre performances i aften, rent vokalt, så det er rart, at der kommer nogen med noget disciplin, og I har en anden at støtte jer op af, og det gør I godt. Tak. Tusind tak. Thomas, for dig. Ja, altså, hvad fanden skal jeg sige? Det er jo noget med at introducere orkestret, med at præsentere en forsanger af gangen, fordi det er jo oplagt, at du... altså, jeg mener, det er jo oplagt, at I synger forskelligt. Næste gang er det Dennis. Dennis, du rører helt frem næste gang, ikke? Og jeg mener bare, at jeg synes, det var rigtig fint, det her. Og det var et super svært arrangement, meget tætte harmoni og så videre. Men fordi I er så sindssygt arbejdsinitiativrige, så tager I den bare, nailer den, hedder det, ikke? Og bare, jeg er vildt stolt. I er faktisk sindssygt nemme at arbejde med.